Det skal ske det, at jeg skal ind og hente en lille dame, jeg har mødt i Thailand. Og skal ind og se, at hun kommer i lufthavnen. Så du kan fandme tro, det glæder mig der. Ole er 39, og det er aldrig lykkedes ham at finde en dansk kvinde, der har kunne genkende hans kærlighed. Så derfor har Ole via et kontaktbureau været en tur i Thailand. Og her har han fundet en pige, som han nu snart skal hente i Københavns Lufthavn, for at tage hende med hjem til hjemmet i Hundested. Så har jeg lavet sådan en lille skab her, så hun har let og kan hænge sine ting i. Alle mine egne ting, og det ligger inde i skabet ved siden af i min mors værelse nemlig, så det. Og din mor, hun har et værelse her, eller hvad? Ja, hun har et værelse ved siden af det, så det her, det er så også lidt billeder. Det har jeg fortalt hende med lidt om også, og det, som jeg siger, det er et par små. Jeg har masser af smukke kvinder hængende på væggen, ja. Men som jeg sagde, det er altså skibe, så den kalder vi altså kvinder her i Skandinavien. Ja. Du går op i skibe? Nej, ikke så meget, som jeg går op i tog og rumskib, det er det. Men transportmidler i det hele taget, det interesserer mig meget. Det har jeg også lavet en lille hjemmeside om. Hvordan bliver det så, at der skal bo en kvinde, og der skal ligge en kvinde her i sengen ved siden af dig? Ja, det skal tiden jo ved, så. Vi har jo varmet op i Bangkok herinde, jeg har sagt det, men det gør det lidt. Hvor mange år siden er det, du har boet sammen med en kvinde? Jeg skulle aldrig boet sammen med en kvinde. Ikke andet med min mor.